Velkommen til kunstkalenderen. Hvad er det, der hænger på væggen i vores maleri? Ja, ovenover i Hammershøj hænger der to mm, portrætter, to hvad? Vi har en fornemmelse af, at vi har med to trærammer at gøre, og der sidder måske en træmand eller en trækvinde og tænker mahoni. Men hvad i alverden forestiller det? Hvad er det for to malerier, eller hvad det nu er, der hænger på væggen? Det kan være svært at se, og det kan så også være en af årsagerne til, at det. det ser sådan ud, at det skal være svært at se. Men for at få en fornemmelse af det, så må vi jo kigge på væggene. Hvad havde Hammershøj egentlig hængende derhjemme? Og kigger vi på det her fotografi, som formodentlig er taget på samme tidspunkt, som vores maleri er malet. Det er fra en af de andre stuer i Strandgade nummer 30. Vi har Strandgade herude, hvor solen falder ind. Det kan være lidt svært at se, hvad det der er for et maleri, men herover er vi faktisk ikke i tvivl. Det er en reproduktion af Bellinis Pieta, Kristus, der bliver nedtaget fra korset. Og det vidner jo om Hammershøis store interesse for italiensk renaissancekunst. Han var også interesseret i antikken, og det kan man fornemme på det her fotografi heroppe, hvor Hammershøi sidder i sofaen. Og hvad der kan være lidt svært at se her, så må man så sige, at det der, den er ikke svær. Det er en tempelbygning, og den ligger i Pestum i Italien, hvor der ligger et stort antik græsk tempelkompleks. Det var et sted, som Hammershøi også besøgte, og man kan sige, at en lang række danske guldaldermalere, blandt andet Konstantin Hansen, var også ved Pestum noget tidligere og malet. Og Hammershøi, det ved vi, var en øh, stor tilhænger af Konstantin Hansen. Det var sådan, at de sådan set købte et værk af Konstantin Hansen, og her står Ida ved det billede her. Og det her maleri er jo Konstantin Hansen, der har malet en pige. Nogle gange, når vi ser Hammershøis kompositioner, så kan man ane billederne tydeligere, end man kan i vores maleri. Et eksempel er det her, hvor den rygvendte Ida står ved klaveret, og man kan ane nogle af de her billeder. Det deroppe for eksempel, det er Apollon og Martias. En fantastisk fortælling, der ligger deroppe. Marsias er god til at spille fløjte, han mener faktisk, at han er den bedste og udfordrer guden Apollon. Han taber så den kamp, og Apollon gør så det, fordi han er jo ikke en dårlig taber. Han vinder jo, han er måske bare det, man kalder en dårlig vinder. Han flår alt skinnet af Marsias bagefter. Det er en blodet fortælling, som jo i virkeligheden ikke har en klangbund i Hammershøjs værker, fordi han prøver jo nærmest at skabe nogle billeder, som ikke har en reference til andre historier, om det er så myter eller religiøse fortællinger. Men det, der kan være skægt at se, det er jo, når Hammershøj arbejder med et billede, som har en dynamik, som han kan bruge. For eksempel, det her er to af Hammershøis malerier, som er fra samme øh, position nærmest. Det er, da de boede i Bredgade. Øh, her har han jo så malet, øh, vi kan jo ikke se, hvad han har malet på staveliet, men heroppe, der er der øh, et maleri. Øh, det samme er her. Der har vi fornemmelsen af, at han rykker rundt på tingene, efter hvad det er for en komposition, han gerne vil arbejde med. Så her er maleriet i den her stue, og her er maleriet inde i den, den bagerste stue på det her værk. Og hvad er det så for et? Det er meget tydeligt at se, at det er slaget på redden. Ja, det er det jo så ikke. Det er en gengivelse af det. Og vi ved, at Hammershøj havde en, en gengivelse, et stik af det præcis det her. Er det så kommet ind, fordi vi skal have et historisk indblik? Nej, formodentlig ikke. Det er nok på grund af den bevægelse, der er i billedet. Altså den her røgudvikling, som kunne være interessant at have med i den samlede komposition. Vi ved også, at Hammershøj havde den her tegning af Eggersberg, guldalderens store øh, fader. Og man kan sige, at han bliver måske inspireret til et værk, han laver senere. Han har også det her fotografi derhjemme, og det er ned mod Asiatisk Kompani. Og det kan være Hammershøj, der selv har taget det. Han har i hvert fald haft det her fotografi. Og det der er et maleri som Hammershøi har lavet. Man kan godt se at der er sådan en, en form for, for fællesskab i kompositionen mellem Ægersberg og Hammershøi. Så på spørgsmålet, hvad forestiller de to malerier her? så tror jeg nok, at vi kan sige, at det indgår som en del af en større komposition. Det har ikke været ønsket fra Hammershøjs side, at vi skulle kunne se, hvad det egentlig er. Andet end at det måske er nogle former, det er nogle linjer, der spiller ind i forhold til den samlede komposition. For der er jo altid noget, der er aldrig ingenting.